Hej sammen og velkommen til en video. I dag så skal jeg prøve El Cueto som tur nummer 100 i år. Så følg med, det er en dejlig video. Indtil videre har jeg cirka været der 50 gange ud for at lyve. Ej, okay. Men jeg har faktisk prøvet det. I dag skal jeg faktisk til min tur nummer 100 op i El Cueto. Så det er i år. Så ja, god dag! Sådan, min tur nummer 100 for i år. Ja, kun for i år. Det er det bare starten på det hele. Tur nummer 100 op i El Cueto i dag. Lige her, lige nu. Bom, bom. Bom, bom. Hey, love til Jesus. Ej, okay. Tænk mig, det er min tur nummer 100. Jeg har prøvet så mange gange. Jeg har slidt og slæbt mig selv herude i Djurs Sommerland bare for at prøve den her El Cueto 100 gange. Men stadig er det ikke nok. Jeg skal prøve at komme op på i hvert fald over 300 gange inden sæsonen, eller inden hele Djurs Sommerland lukker ned for i år. Så ja, godmorgen til dig, godmorgen til dig, godmorgen til dig, hej til alle sammen. Og vi er på toppen på El Cueto nu. Min tur nummer 100 snart overstået. Eller overstået. Det elsker at være herovre, men... Hej Juvel. Juvel, altid hyggeligt. Husk nu, prøv selv at tage ud i Djurs Sommerland. Prøv at opleve det hele. Det er det fedeste sted i verden. Og så lad os bare hygge drop, hygge ned, hygge ja. Er vi klar? Jeg skal lige lade os synge lidt, som han sagde. Og så kan vi droppe. Er vi klar? 3, 2, 1, drop! Det var fucking sjovt. Tak fordi I så måtte den video. Tak fordi I godt gad se min 100 turs video. Hej.